Daniel Stern blev født den 16. august 1934 i New York. Han døde den 12. november 2012 i Genève. Han arbejdede ud fra empiri. Det betyder, at han foretog direkte undersøgelser og observationer af børn, som en forsker ville gøre det, og udviklede derfra videre på sine teorier. Han var som barn påvirket af sygdom og tilbragte derfor meget tid på hospitalet. Han mener selv, at det har givet ham bedre observationsevner og givet ham større forståelse for børns psykiske udvikling. Han er uddannet i USA på Cornell Universitetet som psykoanalytiker. Han blev professor i psykologi ved Universitetet i Genève. Hans største værk, Barnets interpersonelle univers, et psykoanalytisk og udviklingspsykologisk perspektiv, udgav han i 1985. Det udkom dog først i 1991 i Danmark. Den første selvfornemmelsesfase hedder det gryende selv, og det var så fra 0 til 2 måneder. Her kan Stern dokumentere, at det helt spæde barn forholder sig udforskende og aktivt til sine omgivelser, end man hidtil har antaget. Han kan derudover dokumentere, at barnet allerede i denne fase kan se ganske godt, opfatte afstande, farver, former og lysstyrker. Barnet vil aktivt undersøge lysets styrke, farver og bevægelse, og det vil endda kunne vende hovedet væk, hvis lyset bliver for skarpt. Derudover kan barnet også oversætte en sans til en anden. Et eksempel på dette er, at et spædbarn får bind for øjnene, og rundt om barnet lægges morens halstørklæde. Derefter så lægges halstørklædet foran barnet sammen med en fremmeds halstørklæde. Bindet tages af barnets øjne, og vi vil se, at barnet ser længere tid og rækker ud efter det velkendte halstørklæde end i stedet for det andet. I dette tilfælde har barnet altså overført en erfaring fra følesansen og lugtesansen til en visuel erfaring. Stern benytter udtrykket agere i sin forskning. Dette er prototyper for, hvad barnet vil forvente, der sker, når det er sammen med andre nære mennesker. For eksempel danner barnet en psykisk model eller forestilling om moren ud fra en række konkrete oplevelser, såsom når det bliver ammet. Først er der tale om enkeltstående oplevelser, som senere bliver grundlaget for en generaliseret ammeoplevelse og dermed en prototype. Ifølge Stern kan barnet i den her fase opfatte de kategoriale følelser såsom sorg og vrede og glæde, men det kan også opfatte eller lade sig påvirke af vitalitetsfølelser. Og det er følelser, der er dynamiske og flygtige, såsom at et samspil måske er flydende, langtrukkent eller eksplosivt. Anden selvfornemmelsesfase er kernecellet, som er, når barnet er fra 2 til 6 måneder. Ifølge Stern så er det her, at barnet får evnen til at fungere i et socialt samspil med andre. Barnet kan nu smile og pludre og få øjenkontakt, og det har også dermed en fornemmelse af sig selv, men også andre. Det begynder også at kunne se sammenhængen mellem egne handlinger og konsekvenserne i yderverdenen. For eksempel kan barnet ryste ranglen og ved dermed, at ranglen så vil larme. Barnet lærer også grundlaget for en nonverbal kommunikation, og det sker igennem ansigtsstyrter. Allerede ved 3 måneder, så ved barnet, hvad det kan forvente af en ansigt-til-ansigt-kontakt med sin mor. Og barnet kan mærke, hvis moren hun afviger fra det normale, eller hvis moren hun er udtryksløs i den her ansigtskontakt. Det er rigtig afgørende i den her fase, at moren er her nu sammen med barnet, der i den her fase er en identificeringsproces, og barnet hvis det ikke fungerer det her, så kan det føre til psykiske problemer i fremtiden, hvis barnet identificerer sig med en forælder eller en voksen, som har det svært igennem, måske fordi der er depression, angst eller er vold. Det verbale selv, det her, det er fra 15 til 30 måneder, og det er ligesom her, det er betydningsfuldt spring ind i ordenes verden. Og det her, det kan både være en god og en dårlig ting. Altså positivt, så er det, at sproget det åbner sig ligesom op for barnet, hvor fantasien og forestillingsevnen, de bliver ikke begrænset længere. Sproget, det strukturerer oplevelser for barnet, og hvor det kan bruges i leg eller alene. Men når man kigger på den anden side negativt, så er sproget det er langsomt, hvor gestikken den er hurtig. Sproget det kan adskille tanker fra følelser. Kropssproget det er noget bedre i den her fase, hvor de udtrykker sig bedre gennem det. Og ligesom Stern han skriver også, at oplevelsens enkelte helhed er brudt, og livet vil fra nu af og for altid blive levet mere i paralleller. Stern modsatte sig meget Winnicott og Mahlers idéer om den inaktive og passive baby. Et citat fra Winnicott lyder: "Sådan noget som en baby eksisterer overhovedet ikke." Hvilket skal betyde, at han mente, at en baby ikke kan eksistere alene. Den skal simpelthen være i stærk relation til en person, der kan give den omsorg, for eksempelvis en mor. Stern beskrev modsat med alle sine relateringsdomæner,
at en baby godt selv kunne tænke og føle, selv uden en omsorgsperson. Det er vigtigt at bide mærke i, at Stern mente, de 4 forskellige selvoplevelsesfaser, modsat Marler og Winnicott, ikke bare leder ind i hinanden, men bliver med personen for resten af livet. Stern mente nemlig, at alle faserne var vigtige for den mængde empati, en person kommer til at kunne opnå. Eksempelvis udvikler barnet sin fysiske intimitet, det vil sige sin nærhed, i løbet af kernerelateringen, mens den verbale relatering styrker barnets interesse i at dele følelser og tanker med andre. Stern har betydet rigtig meget for psykologien. Han har med sit arbejde formået at skabe en bro imellem psykoanalysen og de forskningsbaserede udviklingsmodeller. Han gik mere videnskabeligt til værks end for eksempel Freud, og det skaber automatisk noget troværdighed hos ham. Han opstiller resultater baseret på adskillige undersøgelser og observationer foretaget på det enkelte barn. Han er endvidere også moderne, og vi kan derfor relatere til hans undersøgelser i højere grad end hos Freud. Han var også med til at revolutionere psykologiens verden, da han var med til at rette fokuset fra forholdet mellem mor og barn til primært at vende opmærksomheden imod barnet selv. Stern sagde engang, relationen skaber konteksten for læring. Han mener altså her, at barnets måde at relatere sig til andre mennesker på, har noget at gøre med dit selvfornemmelse. Han fokuserer på disse 4 stadier, altså det gryende selv, kerneselvet, det intersubjektive selv og det verbale selv. Disse 4 selvfornemmelser vil følge barnet livet igennem, men vil blive farvet af de nyere oplevelser. Hans teorier har haft rigtig stor betydning inden for psykologien, og noget af Sterns mest epokegørende arbejde har været at rette fokus fra forholdet mellem mor og barn til at vende opmærksomheden mod barnet. Stern har her også dokumenteret, at de ser ganske kort, at de kan opfatte afstande, de er bevidste om forskellige farver og former og styrker, og de kan oversætte fra den ene sans til den anden.